Lørdag den 3. juni var der fyldt med røde næser i Masby, men det skyldes en helt særlig arrangement. Vi arrangerer klovneløb for Danske Hospitalsklovne, og vi har fået det gode vejr med os, og 230 deltagere. Det er helt fantastisk. Og det er jo en vigtig sag, man løber ind for. Hvad er det helt præcis, pengene går til? Pengene går til Danmarks Hospitalsklovne, og deres arbejde handler om at gøre det lidt sjovere at være på sygehus. Hjælp med at komme til blodprøver og hvad det ellers kan være. Det er meget forskelligt, men mest for at skabe tryghed. Og de her folk, der deltager, hvad er tilbagemeldingerne fra dem? De er meget, meget glade. Vi er endnu mere glade. Vi er helt overvældet over, at der er kommet så mange. Og det er jo en årlig begivenhed. Bliver den større for hver år? Det gør den. Vi er 100 deltager mere lige nøjagtigt end sidste år. Så det er fantastisk. Prøv at se, der er sådan nogle snydere her ind imellem. Du skal være med den her på. Har du nok medaljer? Ja. Jeg tror det. Men der var rigtig mange tilmeldt. Tillykke med det. Tak. Godt klaret, og tak fordi I har løbet. Hvad er det, du har lavet hernede i Masbyparken, eller? Vi har lavet på klovneløb. Og ved du, hvad pengene de går til dem, du samler ind? Klovne. Det er hospitalsklovne, fuldstændig rigtigt. Hvor langt har du været ude at løbe, eller? 2,5. Og hvor er ruten gået hen af? Sådan op igennem Masbyparken. Og nu kan vi se, at der kommer en masse i mål. Hvad får de af præmier? De får en fantastisk smuk medalje. Og så får de en flaske vand og en banan og et stykke chokolade. Prøv lige at fortælle, hvor langt har de været ude at løbe på? Små 3 km. Det er ruten i den her gang. Nu er der jo trængsel. Der er jo samtidig Masby Pigekop. Har det været til at komme til? Det har det. Vi snakkede pænt med dem i morges og sagde, at vi er her, og I er her. Det skulle vi nok finde ud af. Så det har været fantastisk. Så du er en glad arrangør? Meget glad.